Og velkommen til den utrolige historie om onkel Bellinis bikini. Hvis du vil gemme eller hente et spil, skal du bare trykke på den tast, der hedder F1. Det er tast nummer 2 i øverste venstre hjørne. Her kan du skifte mellem Don Su og Herman, og du kan skrue op og ned for lyden. Hvis du vil gemme eller hente et spil, så skal du bruge et af gemmedyrene. Hvis du klikker på en fri plads, kan du gemme dit spil. Du kan hente et gemt spil ved at dobbeltklikke på det. Hvis du mangler gemmeplads, kan du trække et gammelt spil ned i papirkurven. Er du sikker på, at du vil slutte nu?